Hej og velkommen til. Nu står vi her lige lidt vest, nordvest for Fort Stockton i det vestlige Texas. Og vi står og venter på, at der bliver dannet noget herude. Der er faktisk dannet en mindre celle, der er gået op, og det er det, vi har ventet på hele dagen, at der skulle ske noget ude på grænsen mellem New Mexico og Texas. Og det er en del af chasing, det er waiting game, man går og venter på, at der sker et eller andet. Og får tiden til at gå med at spise, og måske også lige holde en lille pee break og sådan nogle ting der. Sebastian er meget sund. Det er godt, Sebastian. Ja, jeg prøvede lige mindre kage, det er meget bedre. Men ellers så holder vi øje, og hvis Per vil panorere ind i kabinen her, så kan man jo også lige sådan se noget af alt gearet der. Det er nok lidt svært at se noget i solskinnen her, men ja. Vi har masser af gear og GoPro'en, når vi streamer udefra. Den sidder heroppe på taget. Og ja. Så det er det, der sådan foregår på en ganske almindelig chase-dag. Vente, indtil det går løs, og så følger vi efter det. Forhåbentlig kommer der noget lidt senere, og så skal vi nok rapportere lidt mere. Bare den tid, vi har stået her, der kan man se, at der er blevet større derude. Det kan man faktisk godt. Jamen altså, og det er jo dejligt, der er så godt udsyn herover i Texas. Man kan se meget langt. Så. Men det var bare en lille rapport herude fra felten, og forhåbentlig får vi set et eller andet og taget nogle billeder og filmet lidt. Så vi vender tilbage. Tak for nu.